georgiske kilder, syriske kilder, og også de arabiske kilder, som jeg selvfølgelig er indtil senere. Det her. Og de er altså ret interessante. Jeg vil lige med det samme sige, for de er, der er fortroende med antikke forfattere. Med dem har man altid det problem, at kildeforholdene er uafklaret. Ikke? Altså man overskruer de efter en anden. Ikke? Hvis man har 10 forfattere, der siger nogle om det samme med forskellige variationer, så bliver det jo ikke nødvendigvis bedre, hvis man kan påvise, at de alle sammen er i samme afhængighedsrække. Så er det kun det mindste, der tæller. Så når man giver sig ind på sådan et felt som de antikke forfattere, så løber man uværligt i nogle alvorlige historiske, metodiske problemer, som jeg ikke kan trække jer med her. Men det jeg siger det bare, for jeg tror, jeg bare sådan citerer løst og fast, fra hvad Strabo og Pausanias og forskellige andre, nu måtte have mindre den slags ting der. Men der er en masse materiale herfra, som sådan set er interessant. Det, der imidlertid er vildt interessant, det, som jeg kan se, det er for det første en lovgivning, som Diocletian forsøger at få igennem i det østromerske rige. Diocletian er en romersk kejser omkring år 300 efter Kristi fødsel. Han er gået ned i historien som den, der blandt andet deler Romeriet op i fire, med fire kejsere, til trakkerne også kaldet. Og det er vist, at jeg er kendt for en enorm, de mest omfattende kristenforfølgelse, som man har udad i oldtiden, som også er de sidste, man har. Fordi da han dør, og det hele falder for hinanden, så kommer Konstantin den Store til magten, og så bliver kristendommen den officielle religion. Så det er sådan de sidste krampetrækninger, det er den der Diocletians kæmpe kristenforfølgelser. Men Diocletians eget område i Romeriet, det var Østromeriet. Og her forsøger han gennem en række edikter, udstedt i blandt andet Damaskus i 280'erne, at få det, der som havde været en udbredt pacificering, hvordan det går for min lovgivning under kontrol. Når man læser hans beskrivelse af, hvad man ikke må, så er det som at læse en katalog over den persiske måde at praktisere ægteskab. Og Diocletian omtaler nemlig også krystalfarting, altså bedsteforældre og børn, eksempler. Ikke? Jeg siger, tager her, læser bare op her, bare for at jeg bringer til det. Daughter, granddaughter, great-granddaughter, mother, grandmother, great-grandmother, maternal or paternal or maternal aunt, sister, sister's daughter and granddaughter, awesome, stepdaughter, also stepmother, mother-in-law, daughter-in-law, og andre degree, andre grader af ægteskab. Altså det er som at få et helt katalog over persernes praksis her. Det vil jeg ikke finde sig i det der. Men man kan se, at det ikke virker, fordi 10 år efter, så må han udstede det samme dekret, eller bare hjalp den en gang til. Og så er Diocletian jo ikke helt dum, fordi han forstår også, at man kan ikke opløse sådan hokus pokus i en familiestruktur, som er indarbejdet, hvor en masse mennesker så sig bliver forladt, hængende et eller andet sted i systemet. Børn, der pludselig ikke har forældre, eller i hvert fald kun én forældre, ægtefæller, der ikke længere er gift med hinanden, og dermed alle de øvrige komplikationer, det der. Så han siger, at de her tråde må man redde ud, og karakteristisk nok, så giver han en halvfugl i børn. Børn, det er børn. Men forældrene får en, det som man på engelsk kalder, en grace period på et år, til at redde tråden ud og få organiseret deres skilsmisse på en sådan måde, at de kan fortsætte lige efter det. Det hjælper nok ret meget, det må man sige. Der er også andre kilder, som er lige så informative. Det her er der ingen grund til at tro på, at det ikke er meget, meget det beskrivelse, Diocletian giver, at den er korrekt. Ja, der er ingen grund til at udstede dekret to gange, hvis det ikke var, fordi det til en vis grad dækkede forhold. Også i Persien er der jo kristne. Og også her har vi en masse materiale, som kaster lys over persernes praksis. Her skal man være en anelse med forsigtig, fordi det er klart, at de kristne i Persien er en mindretalsgruppe, og derfor vil deres fremstilling af persernes forhold uværligt være lidt farvet af denne negative fordeling. Men igen, når man sammenholder de forskellige betragtninger med hinanden, så kan man se, at så får man det samme billede, som man får fra Diocletians lovgivning, plus persernes egne kilder. På det tidspunkt her kan det så måske være, igen, en rimelig lige at stille spørgsmål om, hvad årsagen til, at den her praksis så kan være. Og der kan jeg gøre det meget kort og sige, at vi ved det ikke. Man, igen kan man argumentere økonomisk. Vi kan ikke bruge argumenter som Kant-mentaler til her, fordi der er tale om en majoritetsgruppe, det er simpelthen en persisk befolkning, der taler om her, med visse kristne overtagelser og lignende ting. Men til gengæld, så kan det måske være lidt legitimt her at stille spørgsmålet, hvor mange praktiserede sig det her? Hvor udbredt var det fænomen?
I Egypten, som jeg sagde, der er der noget, der taler, eller de, der er nogle specialister i demografiske undersøgelser på det materiale, man har fra Egypten, siger, at imellem en tredjedel og en fjerdedel af befolkningen, som vi kan se, har praktiseret brorsøster ægteskab. Hvor mange har vi praktiseret ægteskaber her af den her type her? Ja, igen det samme. Det ved vi jo ikke noget om, desværre. Det ville jo være herligt at have en statistik på omkring det her. Men det har vi ikke. Men vi har en enkelt spørgskilde. Altså man kan sige, hvis som nogen har sagt, hvis der ikke er ret mange, der praktiserer det, jamen så kunne det måske være, altså, fordi man virkelig ikke rigtig har lyst til det, og nogen, der har fremført det synspunkt, har overkøbt set det som sådan en støtte til Vestermarks hypotese om, at der ikke findes nogen naturlig seksuel tiltrækning mellem personer, der bor meget, meget tæt sammen. Men vi har en kilde, som ikke er særlig venlig over for perserne, kan man sige. Det er godt nok en persisk kilde, en metropolit, som har skrevet en større afhandling om ægteskabspraksis og social lovgivning og den slags ting i Persien i det 8. århundrede. Og han har en interessant bemærkning om perserne. Fordi han er den eneste, i hvert fald jeg har fundet, og jeg tror også den eneste i hele oldtiden, der pludselig lægger mærke til, at der er, hvis man skal tro ham, en højere grad af deformitet blandt persernes børn. Han siger her, han nævner, at resultatet af dette smudsige ægteskab, som man kalder det, som man også anser for at være abnormt, det er, at man ofte i det tilfælde hos andre ser deformiteter på lemmerne, øjnene, altså hænder og fødder, og eventuelt også på hudens farve og sådan noget. Og så siger han, dette tolker perserne selv, altså zoroastrene, det tolker de selv som et tegn på, at disse børn er særligt udvalgt af guderne. Eller af guderne. Rart over. Hvis resultatet er en relativt udbredt form for inbreeding blandt perserne, fører til en højere, eller en synlig, fordi jeg tror ikke, man har haft statistik på det, men en synlig størrelse af, en synlig mængde af defekter hos børn. Ikke? Så i stedet for at tolke det negative, så må vi hellere stoppe med den her praksis her. Så giver perserne følge den her kilde med at sige, at disse børn her, de er særligt udvalgte. Altså man vender simpelthen det negative til noget positivt, de er særligt udvalgte. Og det finder vi, man kender også fra en række andre regioner. Altså hvor folk, der har, der er for eksempel epileptikere, det er det klassiske eksempel, epileptikere, folk der er, hvad vil jeg sige, de er sådan svæbegade og rullet i hovedet, altså evnesvagede ved jeg, I pludselig kan få en særlig opholdsstatus. De tillægges nogle særlige egenskaber, netop fordi de bare er usædvanlige, de afviger fra den almindelige normen. Og det er det, perserne til synligheden gør her. Hvis man beslutter fra denne her, fra det her materiale her, fra denne ene kilde, så kan det godt være, at man kunne tolke det sådan, at det har været ret udbredt i Persien, det der. Således at omgivelserne har lagt mærke til, at der var nogle særlige konsekvenser af en vis form for, en større mængde deformitet. Jeg nævnte, at der i hele østlige Middelhavsområdet synes at være udbredt praksis for noget der ligner det her. Det varierer naturligvis fra etnisk gruppe eller nationalitet til fra den ene til den anden. Men generelt er det meget, meget udbredt. Et af de, vi har for eksempel fra det ældre materiale, som jeg kender os via første hånd, for eksempel hittitterne, babylonerne og lignende ting der, der har man en ret omfattende lovgivning, verdenshistoriens første virkelig omfattende lovgivning, kender sig begrebet Hammurabis lov, for eksempel hos babylonerne, som er fra omkring den første halvdel af det andet og 1000 før Kristi fødsel, der er det strengt forbudt. En der form for, hvad vi kan indsætte, er strengt forbudt. Hos hittitterne ser de også i første omgang ud, som om de har sådan en skrab lovgivning. Det har de også